Så du skulle lige ved at skulle arrangere et eller andet med Blackwell-klubben om at komme ned og kigge på. Ja, for man kan altid komme og kigge. Ja, ja. Og ja, I har ikke... Jo! Nej. Er det tyggegummi, du er heldig? Nej, det er mikroballer og epoxy. Nå, ja. Der er jo ikke nogen styrke der i vingen, jo. Det er bare dødt. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har kun et reservetræk på... Jeg tror, du har propellen 2 lignende. Bundet den op, der kan jeg sådan en uge efter der. Ja. Og det var vildt nok, fordi den havde bare rykket ledningerne ind i skummet, den lige trukket 10 cm med os, og der var ikke noget. Det var ikke forret. Det testede de sgu i Møtgård, også det der med, at man snakker om, at en vejer, den kan klippe folk. Ja. Så prøvede de med jet på spændt fast på benene. Thank you.
mere dårlig Thank you.
Thank you.
heller ikke så mange, man kan sige. Nej, det er der ikke. Jeg har haft lidt meget op på den.